Ja, god formiddag. Så blev klokken 11, og vi er klar med det her digitale event med Curasight i anledning af selskabets udsendelse af dets første kvartalsrapport for 2022. Mit navn er Henrik Ekman, og jeg er aktieanalytiker her hos H.C. Andersen Capital. Og det er en stor fornøjelse at byde velkommen til ledelsen fra Curasight, CEO Ulrich Krasilnikoff og CSO og CM, Chief Medical Officer Andreas Kjær. Inden jeg giver ordet til ledelsen, så lige et par korte bemærkninger. Som altid prøver vi at køre et format, hvor man undervejs, eller hvad hedder det, ja, løbende kan stille spørgsmål i chatten, og så vil jeg gøre mit bedste for at videresende dem og stille dem efter at præsentationen fra ledelsen er færdiggjort. Men man er velkommen til at stille spørgsmål. Og ellers så har det været begivenhedsrigt første kvartal, endnu et begivenhedsrigt kvartal. Så med det, Ulrik og Andreas, velkommen til. Og Ulrik, lad os høre, hvad I har at sige. Tak Henrik, tak for introduktionen, og tak fordi vi måtte præsentere vores interimrapport her for første kvartal i dag. Og jeg vil lige supplere og sige, if you have answers in English, then we will also answer the questions in English. But today we will do it in Danish for our Danish audience also. Vi har lavet en lille disclaimer, og det vi vil tage jer igennem, det er de finansielle resultater. Så vil vi kigge nærmere ind i highlights for Q1. Dernæst vil vi dykke videre ned i vores opdaterede strategi, og endelig vil vi kigge ind i, hvad er det for nogle milestones, vi allerede har opnået, og hvad forventer vi for resten af året. Kigger vi på de finansielle resultater for Q1, jamen så afspejler det jo, at vi stadigvæk er et udviklingsselskab. Vi har endnu ikke nogen omsætning. Derfor står der 0 der, og vores operating profit er øget, eller man kan sige tabet, at det minus der er, det er større end sidste år. Men det afspejler også, at vores omkostningsforbrug er øget i takt med, at vi udvikler og har sat speed på vores udviklingsaktiviteter. Samlet set så giver det et tab for kvartalet på cirka minus 1,4 millioner, sammenlignet med cirka minus 1 million sidste år. Så det afspejler, at vi er øget aktiviteter i vores hele vores kliniske program. Samtidig med, at vi også har øget onboarding i organisationen. Kigger på, hvor vi i vores balance og vores totale aktiver, så summer de så op til cirka 100 millioner danske kroner, sammenlignet med 62 millioner sidste år, hvilket hovedsageligt afspejles i, at vi har en meget stor kassebeholdning på 63 millioner ved kvartalets afslutning. Endelig afspejles det så igen i forhold til vores equity ratio, som er forbedret fra 94% sidste år til 97,8%. Så der er ikke noget epokegørende i det, kan man sige. Men det, der er værd at bemærke, især i disse tider, det er, at vi har en rigtig god kasseposition, og også at vores cash burning faktisk er lavere end budgetteret. Dermed ikke sagt, at vi ikke gør de ting, vi skal gøre. Vi følger den plan, vi har gjort og planlagt hele tiden. Kigger vi på highlights for Q1, jamen så januar var præget af, at vi præsenterede både på JP Morgan, eller vi præsenterede, at vi var inviteret og havde møder med potentielle investorer på JP Morgan i San Francisco, og endelig var vi også præsenterede vi på SEB Nordic Healthcare Seminar. Og det er jo for på sigt at styrke den institutionelle investorbase, når dette måtte blive opportunt. Endnu mere interessant er jo, at vi var i stand til at annoncere de publicerede resultater for et investigator-initieret fase 2-studie, som forsker på Rigshospitalet havde færdigsluttet, baseret på vores U-Trace-platform inden for neuroendokrine tumorer, hvilket har demonstreret meget stærke prognostiske værdier, men det kommer Andreas tilbage til. Og endelig så har vi overtaget det lille early stage R&D-selskab TRT, som er specialiseret inden for den terapeutiske del og styrker vores platform inden for det område. Og endelig så annoncerede vi vores udvidede strategi i slutningen af februar, hvor vi lagde de to nye indikationer oveni, neuroendokrine tumorer og hoved- og halskræft. Men det kommer vi tilbage til. Kigger vi lige kort, hvad har der været efterfølgende perioden her i det kvartal, som vi nu er i gang med? Jamen det mest jeg ønsker at fremhæve her, det er, at vi har fået udstedt endnu et patent
i USA, baseret på vores U-Trace ligand, og det er så baseret på en kobberversion. Således at vi har to leganter inden for U-Trace, en gallium-ligand og en kobber-ligand, men det er meget vigtigt også for forhold til vores kommercielle strategi fremadrettet, således at vi så at sige kan dække alle behov, der måtte være ude i klinikken. Så endnu en rigtig god nyhed. Så vil jeg give ordet til Andreas, som vil tage os dybere ind i den opdaterede strategi på de nye områder. Ja, og tak Ulrik, og tak for også til H.C. Andersen Kapital for at have os her i dag. Den nye strategi er, at vi jo hidtil, og vi har jo tidligere haft indlæg, hvor vi har fortalt om vores hovedindikationer, og det er uforandret hjernekræft, hvor vi både forfølger billeddannelse og terapi, det her målrettede radioterapi, og så prostatakræft, hvor det er en mulighed for at erstatte biopsier med billeddannelse og skal bruges i det her aktiv overvågning af prostatapatienter. Men det, der er nyt, det er, at vi har ikke kunnet sidde overhøre, at de to investigatorinitierede studier kom henholdsvis sidst på året sidste år, og så her for nylig i første kvartal omkring henholdsvis neuroendokrine tumorer og hovedhalskancer. Og det var så lovende resultater, at vi var nødt til at se på, jamen var det ikke noget, der skulle indgå i vores strategi allerede nu, også fordi, som Ulrik nævnte, at vores økonomiske position er, så vi faktisk havde mulighed og havde båndbredde til, at vi også kunne begynde at kigge på de indikationer. Og i begge de her indikationer går vi så vel efter at lave billeddannelse, altså U-Trace, men også U-Treat. Og det studierne jo blandt andet har vist, det er en meget stor del af de her tumorer, de er positive for UPAR, og når de er det, så er der en god mulighed for at behandle dem med det her targeterede radionuklidterapi. Så vi har udviklet inden for det her og kigger blandt andet allerede meget snart på terapidelen i prækliniske forsøg, altså dyreforsøg, men med humane tumorer på, hvordan terapien vil virke. Så det er det, der er vist heroppe. Så fremadrettet kommer I til at høre ikke bare om hjerne- og prostatakræft, men også om de her andre kræftformer. Jeg vil lige gå en lille smule ind i, hvad de har vist som lidt. Bare for at I er erindret om, at det, som vores teknologi jo bygger på, det er den her diagnostiske platform, som er sammentræk af diagnostik og terapi. Og man har altså fordelen, at når de her ting hænger sammen, ja, så kan man se, at hvis det lyser op på scanningen, så ved man også, at terapien vil nå derhen, fordi det er samme stof, man bruger. Det er det, man kalder companion diagnostic. For lige at erindre omkring det target, altså hele vores teknologi er bygget op omkring, det er UPAR. Det er derfor, vi kalder det U-Trace og U-Treat, fordi det går mod UPAR begge dele. Og det er altså en markør, der udtrykkes på cancerceller, jo højere, jo mere aggressiv det er. Og det har selvfølgelig en fordel, når man ønsker for eksempel at strålebehandle, ja, så får man altså mere stråling hen til de kræftceller, der er mest aggressive. Det er relativt lavt udtryk på ikke-kræftvæv, og så har det en fantastisk fordel, hvis man sammenligner vores teknologi med mange andre, og det er, at den er udtrykt på kræft, men ikke kun på én type kræft. De fleste teknologier de er begrænset til enkelte indikationer, men vi har altså muligheden for at forfølge flere kræftformer, og det er jo blandt andet det, hvorfor vi også har haft muligheden for at lave den her udvidede strategi, at vi går allerede nu efter fire forskellige kræftformer, fordi UPAR udtrykkes i alle de her forskellige former. Targeteret radionuklidterapi er en helt ny måde at gå til stråleterapi på, og der er et par produkter registreret nu, faktisk to i USA, men begge de går kun mod en enkelt type kræft. Men princippet er jo i sin enkelhed, at det er stråleterapi, man sprøjter ind i en blodåre. Så i stedet for, at man har en strålekanon, der stråler udefra, og dermed igennem raskvæv for at nå frem til tumoren, ja, så indgiver man et stof, der i vores tilfælde søger hen til kræftcellerne, fordi det binder sig til UPAR,
og der bestråler det så med en rækkevidde med den radioaktivitet, vi bruger på bare en millimeter. Så på den måde er det meget skånsomt. Man får en meget mindre medbestråling af rask væv. Og det er meget tit det, der faktisk afgør, hvor meget stråling man kan give. Og igen her, altså der kan man se, at lutetium 177, det er den type stråling, der giver stråleterapi, mens 68 gallium, det gule til venstre, det er harmløs stråling, man bruger til at lave billeddannelse, PET-scanning. Så på den måde kan vi ligesom armere vores binder til UPAR med forskellige typer radioaktivitet. Og hvad betyder det? Ja, det betyder, at selvom vi ikke har stråleterapien i patienter endnu, så har vi en kæmpe viden fra de 400 patienter, der har fået U-trace, om i hvilke type patienter og hvor meget det er udtrykt. Og det er det her diagnostiske princip. Så i virkeligheden har vi allerede forberedt og ved, hvad der vil ske i patienter. Så vil jeg i dag ikke fortælle noget om, eller vi vil ikke fortælle noget om, om prostata og hjernekræft, for det har vi tidligere dækket, men bare kigge lidt på de nye indikationer. Og hovedhalskræft, det er også en type kræft, hvor der er unmet need, altså rum for forbedring, og man meget gerne vil, at man rigtig gerne vil have noget, der er bedre. Det er ikke en helt sjælden kræftform, det er den sjette hyppigste kræftform med en 500.000 nye cases, og 115.000 af dem er i USA og i EU. Og det gode er også, at allerede i dag bruger man ekstern stråleterapi, og det vil sige, vi behøver ikke overbevise om, at man skal bruge stråleterapi, men det vi gør, det er, at vi vil gerne erstatte den stråleterapi, man bruger med U-Treat. Det skal nævnes i dag, at et af de store problemer ved ekstern stråleterapi, det er, at man bestråler en stor del af kæben, og det giver nogle slemme bivirkninger. Meget tit er man faktisk nødt til, før man laver stråleterapien, at trække folks tænder ud, fordi at ellers vil stråleskaden simpelthen gøre, at de dør og falder hen med en masse problemer til følge. Så det er ikke trivielt at lave den her eksterne stråleterapi, og der er det klart, at U-Treat har potentialet til ikke at have den her skadelige effekt, og derfor være mere skånsomt og måske også give mulighed for patienter, man måtte opgive at bestråle, der kunne blive bestrålet også. Den anden del, og det der er lavet det investigatoriserede studie med, det er U-Trace. Så udover at U-Trace, altså den her imaging-ligand, har vist, at de her patienter udtrykker UPAR, så har vi også vist her meget kraftigt, at studiet har vist, at det er ekstremt prognostisk. Og de her kurver, der er vist heroppe, det er sådan set... Nu skal jeg lige se her, så jeg kan vise her. Jeg håber, man kan se min pointer. Det er, alle er i live, når man starter. Og så har vi delt gruppen op her i høj og lav UPAR-udtryk. Og hvis man har højt udtryk af UPAR, ja, så er der flere og flere, der dør. Herover er det død. Undskyld, det var tilbagefald her. Så sådan, at man efter knap 40 måneder, ja, så er halvdelen med høj UPAR død. Til gengæld er det sådan, at hvis man har lavt niveau af UPAR, så går det en rigtig godt. Og det har klinikerne sagt er meget, meget værdifuldt, fordi netop tænk på de bivirkninger, som en aggressiv terapi giver. Nu kan man måske identificere nogle patienter, hvor man kan lave langt mere skånsom behandling, fordi det faktisk går dem godt. Til gengæld skal man selvfølgelig behandle dem, der er i gruppen, hvor det går dårligt tilsvarende intensivt. Så meget værdifuldt til planlægning af terapi. Ja, og det her, det er for at vise jer det potentielle markedsstørrelse inden for hovedhalskræft, og der deler vi det op i henholdsvis imaging og terapi. Imaging, det er U-Trace, og det er baseret på sammenlignelige PET-tracer inden for godt nok andre områder, men igen baseret på de her 115.000 nye cases hvert år til sammen i USA og EU, og det summer sig op til ca. 280 millioner euro per år. Kigger vi på terapi, så er det totalt andre summer, vi taler om her, men det er stadigvæk baseret på reimbursement curves, altså det man får refunderet hos sundhedsmyndighederne i første omgang i USA,
baseret på Lutathera. Og det er nogle voldsomme store beløb, og det er jo summet op til 19,6 milliarder euro. Altså, at det er det totale accessible market, vi kigger på. Det er ikke det, vi forventer at få i alt adgang til, men der er stort potentiale også inden for den her indikation. Og den anden indikation er så neuroendokrine tumorer. Det er en mere sjælden form, men man lever ganske længe med den, og derfor så er der faktisk på en meget stor del, det er den næst hyppigste mavetarm kræfttype, og det er altså fordi, at selvom der ikke er så mange nye tilfælde hvert år, når man så lever længe, så vil der på et givet tidspunkt være mange patienter, der lever med den her sygdom. Og den har sådan set det samme, at der er stråleterapi også standard, og her kan man altså også gå ind og lave noget mere skånsomt. Det, der er interessant her, det er, at man allerede, det er en af de to produkter, der er på markedet, der er et produkt, der kan behandle nogle af de her patienter med targeteret radionuklidterapi, det hedder Lutathera, men det er kun en mindre del af patienterne, fordi at man går efter et target, der kun er udtrykt, så længe canceren ikke er meget aggressiv. Når den bliver aggressiv, så mister den faktisk det target, det er somatostatinreceptoren, og så er det faktisk sådan, at netop vores teknologi, den, der er netop udtrykt meget kraftigt i de her patienter, der ikke er tilgængelige for behandling med den anden type. Og det har selvfølgelig den fordel ud fra et rent strategisk og kommercielt synspunkt, at man har altså her nogle læger, der er vant til at bruge princippet om indsprøjtet radionuklidterapi, men nu kan man pludselig tilbyde noget til de patienter, de ikke kunne tilbyde det. Så vejen ind at få det her accepteret klinisk, kunne være meget interessant her. Og det er derfor, vi også forfølger den her indikation, udover at det kan bruges prognostisk. Ja, og igen, for at angive, hvad er det forventede totale marked størrelse inden for neuroendokrine tumorer. Igen, imaging, det er U-Trace, det er kalkuleret til ca. 105 millioner euro per år, selvom det kun er 35.000 kun. Det er 35.000 for meget, kan man sige, men inden for gængse termer, så er det et fortal for den her indikation, og dermed også klassificeret som det, man kalder en sjælden sygdom. Og dermed forventer vi også, at man kan få et fast track hos myndighederne for at få et produkt hurtigere igennem. Men igen, kigger vi over på terapidelen, som er U-Treat, så er det igen nogle helt anderledes tal, baseret på ca. 6 milliarder euro årligt, og igen baseret på tilsvarende sammenlignelige produkter. Ja. Og så kommer vi lige til en hurtig gennemgang af de milestones, vi forventer i 2022. Og det er nogle af dem velkendte, og selvfølgelig er der nogle nye på, som led i den udvidede strategi. Og vi har også heroppe hakket nogle af dem af, som vi havde annonceret tidligere, nemlig hovedhalscancer investigator-initieret studie og det neuroendokrine studie med fase 2b-studier. Og de faktisk, ja, det ene kom faktisk før end forventet, så de er så at sige kommet i hus, og de har altså medført, at vi nu har inkluderet det i vores videre strategi. Så er der den finansielle rapport, og så er der som vi venter med tålmodighed på, fase 2b-studiet i glioblastomen. Og der forventer vi, at patienterne vil være færdig inkluderet inden sommer her. Men vi vil selvfølgelig melde ud på det. Det er et investigatorinitieret studie, og derfor er det jo investigatorerne, der står for, hvornår tingene kommer. Det er ikke et decideret PureSight-studie. Og det har jo, som vi tidligere har meddelt, tænket som så meget andet af covid, men foreløbig opretholder vi. Og vi har ikke nogen grund til at tro, at vi ikke vil høre, at de sidste patienter er inkluderet her i første halvår. Så er vi i gang med prækliniske studier i glioblastom, altså i dyremodeller med U-Treat.
og dem regner vi med kommer senere på året, og samtidig vil vi så efter sommer sætte gang i parallelt at køre test af U-Treat i neuroendokrine tumorer og i hovedhalscancer præklinisk. Så ja, så det er det, og endelig vil vi så arbejdes der, og det er det, hvor Ulrik også nævnte, at vi onboarder forskellige personer, vi arbejder med vores fase 3-protokol omkring glioblastom. Og ja, der er jo interaktion med myndigheder, og den skal jo designes sådan, at den er intelligent, mest muligt intelligent designet, også i forhold til den label, man gerne senere vil opnå for brugen af både U-Trace og U-Treat. Ja, jeg har taget den her slide med, og det er jo for at understrege, at strategiske partnerskaber fremadrettet er en vigtig parameter i vores strategi. Af flere årsager. Først og fremmest vil det validere og også være proof of concept på vores teknologi, og dermed også de-risker, det er jo hele casen, både investmentmæssigt, men generelt ret kraftigt. Endelig så vil det jo typisk være, at man får de her selskaber ind, eller hvem det nu er, være med til at finansiere et fase 3-studie, og dermed også med til at detektere og definere endpoints på de her fase 3-studier, og de vil typisk, den finansiering, man får ind, vil jo også være med til at finansiere de her kliniske studier, som både er omfangsrige og dyre. Men det er vigtigt at understrege, at det jo typisk er non-diluting, altså ikke fortyndende funding, hvilket er jo godt for investorerne, men det giver heller ikke et pres på i forhold til, hvornår kan man gå ud og rejse nye penge i forhold til, hvordan markedet ellers ser ud på aktiemarkedet og verdensøkonomien generelt. Og endelig så får vi jo noget power og noget speed til markedet, som jeg har skrevet, at i forhold til, at man får jo adgang til en organisation, som både har kompetencer og muskler til at få de her produkter kørt ud på markedet, hvilket er jo også både hurtigere, men også vil validere jeg vil sige, produktet og modtagelsen af produktet ud på de enkelte sites. Fremfor at vi selv skulle i gang med at bygge en organisation op. Og endelig så får vi jo også en vidensdeling, som man heller ikke skal underkende. Det skulle være pokker, hvis vi havde alle de klogeste hoveder in-house. Det vil jo styrke også vores vidensbase fremadrettet. Så det er vigtigt for os også, og også noget, vi vil bruge energi på her i den kommende tid. Og Ulrik, jeg kan måske lige jeg kan måske også lige supplere, at en af de ting, der er interessant for Curasight som selskab, det er, at det her marked, der er ingen tvivl om, at det er noget af det mest rødglødende lige nu, efter Novartis tog opkøb inden for det, at alle kigger i retning af targeteret radionuklidterapi. Altså, vi tror jo i Curasight, at det her kommer til at erstatte stort set alt ekstern stråleterapi på sigt. Og derfor så er der meget fokus på selskaber, der opererer her. Der kan man sige, at der har vi været både på forskningsdelen, der ligger forud for Curasight blev etableret, men også i Curasight er vi jo sådan set et af de ældre selskaber i området. Vi arbejdede med det, inden det kom på mode. Og det giver os jo en ganske god position, fordi vi selvfølgelig løbende gennem alle årene har haft diskussioner med dem, der kunne være potentielle partnere. Så vi har en vis tyngde. Det er ikke så mange selskaber, for eksempel inden for imaging-delen, der kan sige, at deres teknologi har været afprøvet i 400 patienter, fordelt på 8 forskellige cancertyper. Så det giver jo en stor de-risk og en stor tyngde i forhold til diskussion med partnere. Det er fuldstændig rigtigt. Så sådan en kort opsummering på dagens præsentation, det er, at ordnet så følger vi planen. Vi har et interessant nyhedsflow for resten af året, og også for de kommende år, der kommer. Og så endelig er det også vigtigt at understrege, som tiderne er i øjeblikket, at vi har en rigtig god kassebeholdning og position, og vi har ikke behov for at gå ud og rejse nye penge foreløbig. Og det behov vil blive endnu mindre også fremadrettet i takt med, at vi forhåbentlig får lukket nogle partnerskabsaftaler. Men det er også vigtigt at understrege, at de her partnerskabsaftaler, det er jo en langstrakt proces. Det kan godt se 6-12 måneder.
det er mere for, at man lige forventningsafstemmer, at det ikke bare er noget, man gør fra den ene dag til den anden. Det er jo noget, begge parter skal være enige om, hvorvidt det er en god idé, det her. Så, men partnership, det er noget, vi vil bruge rigtig meget energi på i den kommende tid. Ja, det var ordene for i dag. Tak for det, Ulrik, og tak for det, Andreas. Det lyder spændende, og der er allerede mange spørgsmål, og helt naturligt, så selvom I har været inde på det, så kredser flere af dem jo omkring det her, den her partnerskabsstrategi. Fordi det uanset, at I har en god finansiel funding på plads nu, det I kalder til well into 2023, så er det vel en forudsætning for, at I kan køre videre med alle de her nu fire indikationer, at I får noget partnerstrategi at køre. Ja, altså jeg vil sige, vi kører en tostrenget strategi. Altså dels så er vi jo, altså man skal altid trimme og udvikle selskabet, som om det skulle være på standard loan basis. Så vi søger jo også at sikre os, at vores investorbase er klar, og man kan også sige, at vi jo løbende, altså afhængig af hvad tiderne bringer, altså nu er der ingen, der kan spore om fremtiden, men den ene del, det er, at vi sikrer os, at vi kan få ny finansiering på, når det skal være nødvendigt, enten det er med eller uden partnerskaber. Den anden del, det er jo så at få partnerskaber med, fordi der er mange fordele ved det, som jeg håber, at vi har synliggjort her i dag. Og det er fordi, at dels så validerer det jo teknologien, plus det giver de her muskler, og der er nogle ressourcer, vi får bedre adgang til end normalt, kan man sige. Så vi kører både en partnerskabsstrategi, samtidig med, at vi selvfølgelig også løbende er ude og pitche selskabet i forhold til potentielle nye investorer, når og hvis det måtte blive nødvendigt at trække ny funding ind. Således at vi kan holde momentum på vores udviklingsprogram. Og bare for at forstå det helt præcis, de her partnerstrategi overvejelser, knytter de sig så til de enkelte indikationer, sådan så man partner op med en på en indikation, eller er det flere, eller er det teknologien, eller hvordan skal vi forstå det? Altså typisk vil et selskab være interesseret i 1-2, måske 3 indikationer, og det er jo så også det, vi altså nu har vi fået, det kan jeg godt sige, at vi har jo flere henvendelser, som vi seriøst overvejer, kan man sige. Og så skal vi jo finde det rette match i forhold til os, men selvfølgelig også i forhold til dem. Men, og så er der måske også nogen, der kunne være interesseret i at tage det hele, men det er for tidligt overhovedet at sige noget som helst om. Men det er typisk, man er specialist inden for 1-2 indikationer. Ja, og så Andreas? Jamen, jeg synes, det er et meget godt spørgsmål, fordi det var egentlig også det, vi måske lidt ikke havde kendt i begyndelsen. Vi tænkte, at det mest var platformen, fordi det er jo en fantastisk platformsteknologi, men der er ingen tvivl om, at det strategiske fit, som en del af dem, vi er i diskussioner med, ser, det er på enkelt, måske 2 indikationer, hvor det passer ind i en portefølje, de har, eller hvor de har en ekspertise indenfor. Det gør jo altså, det gør jo netop også vigtigt, at vi løbende diskuterer med mange potentielle partnere, fordi den ene udelukker faktisk ikke den anden, hvis der er et match i forhold til indikationsinteresse. Og der er også et supplerende spørgsmål i forhold til timing, i forhold til jeres egen fremadgående proces, hvor I er i diverse studier. Hvornår skal man indgå de her partnerskaber? Kan I fortælle lidt om, er det en ensartet overvejelse på tværs af indikationer, eller er der nogen steder, hvor I siger, der er det, det vil både være dyrt at køre en fase 3, så der skal vi hurtigst muligt få en partneraftale, eller er der nogen forskel der? Skal jeg alene? Jamen, jeg vil sige, det er lidt forskelligt, og også et temperament for selskab til selskab. Nogle, de venter faktisk med, til man er klar til at ansøge om markedsføringsgodkendelse hos myndighederne. Andre, de vil gerne med ind og præge fase 3-studiet, så det er lidt forskelligt for partnerskab til partnerskab, hvordan man strukturerer, men typisk så vil man jo gerne være med til at sikre, både som den, der går ind, at man er sikker på, at endpoints bliver nået, men også, at vi vil også være sikre på, at vi kan finansiere et fase 3-studie, og ikke stå med en usikkerhed længere fremme, at vi ikke kan gennemføre studiet som planlagt.
Men en stor del, og jeg er helt enig med dig, altså en stor del vil være interesseret i at være med, når fase 3-studierne kører. Man kunne sige, det kunne også være, man kunne også sidde og vente til, hvordan det faldt ud, men det er jo selvfølgelig også et spørgsmål om at sætte sig på det. Og der er det meget, meget oplagt, at det er, når fase 3-studiet kører, og det er jo det, vi er i gang med at forberede på de første indikationer nu, så det er det rigtige. Og ellers har strategien jo været at holde alle interesserede, orienteret og opdateret, og når mulighederne så opstår, så er vi sådan set også agile i den forstand, og dem, der er interesseret i det, er også relativt opdateret omkring, hvad det er, vi har af data og hvor vi står. Og vi kan lige tage et sidste spørgsmål i relation til det her omkring partnerskab. Altså hvis det ikke lykkes i første omgang her, så er der nogen, og det er måske lidt præmaturt at snakke om allerede, men den eventuelle funding, I så skal ud og hente, vil det være efter den her bookbuilding, vi tog direkte til institutionelle investorer, eller er det for tidligt at sige noget om det? Ja, det er nok for tidligt, det vil sige, det er for tidligt at sige noget konkret om, men altså det er jo... Det er jo en metode, der er anvendt blandt mange andre selskaber, kan vi se, men det vil jeg ikke, det vil jeg ikke udtale mig om i forhold til CureSight. Det er for tidligt. Godt. Hvis vi så går over til det mere videnskabelige omkring, hvordan U-Trace og U-Treat virker, når det identificerer og binder sig til de her UPAR-receptorer. Der er en del spørgsmål, der kredser omkring det her med, hvad sker der egentlig, når man sender de her radionuklidstoffer ind i kroppen? Ja. De angriber så noget, eller angriber så kraftcellerne, men hvad sker der egentlig, og går de alle sammen på kraftcellerne, eller noget, der cirkulerer rundt og rammer vitale kropsdele, hjerte, eller hvordan skal vi forstå det? Ja, det er et rigtig godt spørgsmål, og burde vi selvfølgelig også have forklaret. Altså det, der sker, det er, når man indgiver det, så binder det sig meget hurtigt. Det er inden for et minut til, at når det cirkulerer rundt, så binder det sig med det samme til kræftcellerne, og resten af det bliver faktisk udskilt. Vi ved fra U-Trace, at halveringstiden i blodet er 8 minutter, det vil sige, at halvdelen forsvinder på 8 minutter, og så forsvinder halvdelen igen, og det betyder, at i løbet af en time er det hele ude. Det bliver så udskilt gennem nyrerne, typisk, og man kan sige, at den stråling, man får, den er jo afhængig af, hvor længe. Det har halveringstid på en hel uge, den radioaktivitet, du bruger i U-Treat. Så ideen er, at på det første minut, så sætter sig på kræften. I løbet af en halv til en time, at det er resten af det, der ikke har bundet sig udskilt. Og så sidder det i øvrigt og bestråler der en hel uge. Og det vil sige, at det forhold, man har så lavet doseringen sådan, at det betyder ikke noget for kroppen, at den får lidt stråling i et kvarter eller en halv time, fordi det summer ikke op til det store. Imod på tumoren, der sidder det så en hel uge og bestråler. Så det er den måde, man får det her gunstige forhold mellem bestrålingen af tumoren og meget lidt bestråling af restvæv. Men det bliver altså udskilt. Det, der ikke er bundet, det bliver udskilt. Typisk gennem nyrerne, nogle gange også gennem leveren, men i vores tilfælde gennem nyrerne og dermed urinen. Og et tillægsspørgsmål, fordi det der så bliver i og binder sig til tumorerne, hvad er det egentlig, det gør ved tumorerne? Det sidder så, man skal forestille sig, at UPAR det er egentlig bare håndtaget. UPAR det er det, der gør, at det her stof sætter sig fast på kræftcellerne, og så udsender det stråling, der ikke er anderledes end den stråling, der kommer fra en strålekanon. Og så er det sådan, at måden stråling virker på, det er, at det ødelægger DNA'et. Det man kalder såkaldte DNA-dobbeltstrengsbrud. Og så dør cellerne. Når DNA'et bliver bestrålet og ødelagt, så dør cellerne. Så cellerne dør. Godt. I talte lidt om, hvad hedder det, de her store... Hvis vi springer over til jeres slides omkring markedsstørrelser for ikke mindst U-Treat, det er jo nogle astronomiske tal. I talte også noget om, at I selvfølgelig ikke forventer, at det er jer, der får det hele. Men kan I fortælle lidt om de her høje tal, I ser? Hvor ser I jeres produkt i positionering i forhold til konkurrerende, enten eksisterende eller potentielle konkurrerende produkter? Hvad skal vi... sådan forventet i markedsandel? Bliver I en nichespiller, eller hvordan skal vi forstå det?
Jamen altså, det, jeg vil sige, det er jo et godt spørgsmål, det, fordi der er også mange ubekendte i det, men altså det, nu kan man tage Lutathera, som jo også er et produkt, hvor der faktisk ikke er nogen rigtig IP-beskyttelse. Det er et produkt, som Novartis købte i forbindelse med overtagelsen af AAA tilbage i 2018 for et meget stort beløb. Og det er en produktserie, eller man får en serie på 4 injektioner af det her produkt, hvor hver injektion koster 47.500 US-dollar. Så det er jo, altså, det siger jo noget om, hvor dyrt det er. Altså, det vil sige, kunne vi bare få halvdelen af det, eller en tiendedel af det, så vil det jo stadigvæk være ret interessant for vores vedkommende. Men det viser, altså grund til, og det er også derfor, det virker jo fuldstændig urealistisk med de tal her, men kunne vi bare få 5 eller 10% af det her marked, så ville det jo også være enormt interessant for os at forfølge det her. Og det er jo der også nogle andre, der er nogle af dem, vi måske snakker med, har fået en øjne op for. Men jeg tror, man må sige, at som Ulrik så rigtigt sagde, det er faktisk et stof, der ikke er noget IP på, og det er i virkeligheden noget, der har været længe tilgængeligt, og det har faktisk heller ikke en voldsom imponerende effekt. Altså det er faktisk kun en tredjedel af de her patienter, der får gavn af det, som får det. Så altså man kan sige, at mit bud vil være, at den pris, som det har, det er nok nærmest bunden i det her marked. Altså, der er ingen tvivl om, at vi vil opfatte UPAR som mere avanceret teknologi. Den kan bruges på færre cancer og i cancerformer, hvor der ikke er nogen mulighed for den her slags terapi. Og hvis man ser, i hvert fald i en amerikansk sammenhæng, så er sådan en behandlingspris på $200,000, og det er faktisk det, der gives for det her. Den er ikke usædvanlig, altså den er på niveau med, hvad man jo også ser omkring noget af det her immuncelleterapi og andre avancerede terapier. Altså hvis vi har mulighed for blandt andet gennem først at lave U-trace, og så kun tage de patienter, hvor vi kan se optaget og højt på U-trace, og tage dem videre til U-treat, hvis vi på den måde kan få en ret stor sandsynlighed for, at de patienter, der går ind i behandlingen, der er det effektivt, så er der, jeg vil sige, næsten ingen begrænsning på, hvor værdifuld en sådan behandling kan være. Og i hvert fald så viser markedet jo i dag, at det er den pris, der betales i USA. Prisen er lavere i Europa, sådan er det altid, cirka en tredjedel. Men i USA, der er der ingen grund til at tro, at man ikke kunne have samme pris, ville være mit bud. Og så alt efter partnerskab, er det selvfølgelig ikke nødvendigvis noget, der udelukkende er CureSight, der får det. Der. Netop, og nu nævner I selv Novartis flere gange, og de er jo centrale på flere af de områder, I også er indenfor. Og i forhold til prostata, der har de jo det her Pluvicto, hvis jeg udtaler det korrekt, i hvert fald simpelthen. Som jo skal kunne behandle prostatakræft. Ændrer det noget i jeres prioritering af Nej, den kan jeg godt tage. Det er faktisk en af hovedgrundene til, fordi det her har vi selvfølgelig vidst længe, hvad de havde på vej. Det er faktisk hovedårsagen til, at vi ikke forfølger U-treat i lige præcis prostatakræft. Fordi der er noget andet, og det vil være svært at konkurrere med. Det er ikke fordi, vi ikke tror for visse patienter, at det kunne være potentielt også bedre, men det har vi fravalgt bevidst. Det man så skal vide, det er, at den teknologi, du omtaler, som de har mod prostatakræft, den er rettet mod noget, der hedder PSMA, og det står for prostataspecifikt membranantigen. Og som ordet siger, så er det specifikt for prostata, og det vil sige, at den her teknologi kan ikke bredes ud til nogle af de andre indikationer, vi er på. På samme måde som Lutathera ikke kan bredes ud til andre kræftindikationer. Så de så at sige låst i en enkelt indikation, og det er det, der er den store fordel ved UPAR-teknologierne, vores platform, at de kan bruges bredt, og det vil sige, at vi kan positionere os til unmet need, hvor der ikke er noget andet på nuværende tidspunkt. Så det ændrer ikke vores strategi, og det har fra dag 1 været en del af vores strategi, ikke at forfølge terapisporet i prostata.
Og nu sagde I jo selv, at I er jo et udviklingsselskab, og bare lige for at slutte af med Novartis, som jo er en mastodont. De meddelte tidligere her i maj måned, at de havde lukket deres fabrikker, der lavede de her stoffer, midlertidigt på grund af mulige kvalitetsproblemer. Er der noget i sådan videnskabeligt, der gør, at det er svært at skalere produktion af de her typer produkter? Nej, altså det er et meget godt spørgsmål, og hvad kan man sige, jeg færdes jo i miljøet omkring det her radionukleidterapi, både akademisk og kommercielt, og der kommer også straks en masse meddelelser ud fra andre, der arbejder med det, at de havde ikke noget issue med at lave det. Det er bare, som vi har forstået, et intern kvalitetsissue, og ikke noget, man mere generelt kan brede ud og sige, det er problematisk at lave de her stoffer. Det man selvfølgelig kan sige omkring stofferne, men det er første gang, man ser sådan noget, og vi ser det overhovedet ikke som et problem, det er jo ikke stoffer, man kan lave og have liggende et år på lager. Fordi radioaktiviteten, som jeg nævnte på terapien, har en uges halveringstid, og det vil sige, det skal sådan produceres i rimelig relation til, at det skal bruges. Men det så ud til at være et kvalitetsissue, der var helt specifikt, noget, der ikke passerede nogle af deres kvalitetskontroller, men det var ikke noget, der ramte generelt. Andre, der arbejder i samme område, meldte ud, at de kunne producere videre. Godt. Hvis jeg lige tillader mig at gå tilbage til jeres milestones her. Henset til de betydelige potentialer, der er for de her markeder og sådan noget, så kan man måske umiddelbart undre sig over, at I ikke bruger mere end en eller to stjerner til importance i forhold til de her U-treat-potentialer. Hvordan skal vi egentlig forstå det? Fordi, er det fordi, det er så meget fugle på taget og så langt ude i fremtiden, eller hvordan skal vi forstå det? Fordi... Jeg vil sige, importance, de stjerner, der er angivet det, det er faktisk SEB, det er taget ud af SEB's rapport, og også for nye investorer, så er der god viden og læring at hente i deres rapport, men det er, hvordan de vurderer vigtigheden i forhold til value creation i selskabet fremadrettet. Så det er ikke noget, vi har siddet og fundet på. Og vi kan godt være enige med dig om, at det kunne godt trække en stjerne mere, fordi ja. Potentielt set kan man sige, vil det jo indgå i den pakke, når man har de kliniske data fra imaging, og så kan kombinere dem med, at U-treat, hvis det er det, det viser, virker i dyreforsøg. Og der skal man jo huske, at når man laver dyreforsøg, så er det jo humane tumorer, der er implanteret i nøgnemus. Og det vil sige, det er altså ikke, det er ikke musetumorer, men mennesketumorer, der er etableret i dyr. Når, hvis man har den pakke, så er det jo noget af det, man kan gå ud og diskutere partnerskab. Hvis nogen siger, jamen vi er interesseret i hovedhalskræft som område, så kan man sige, jamen vi kan se så mange er positive, og man kan bruge det til at risikostratifere på imaging, og så kan vi i øvrigt se, at når man laver terapiversionen, så i prækliniske studier, så virker det. Så i den sammenhæng, så kunne det sagtens række mere end et plus, fordi det kan lige være det, der skal til. Og det er også helt klart årsagen til, at vi ikke ønsker at sidde på hænderne. Vi ønsker at producere de her data, og så længe man ikke er klinisk, så er det relativt omkostningseffektivt at lave sådan data. Så vi så at sige har en mere færdig pakke inden for de to nye indikationer også, når man diskuterer med potentielle partnere. Men det er nok fordi det er præklinisk og ikke patienter endnu, at de kun har givet en stjerne, men strategisk kan det blive meget væsentligt. Godt. Så jeg kan høre, at I er fortsat meget konfidente, og derfor kan vi måske slutte af, fordi tiden render jo med det sidste spørgsmål, der var her, om I, direktionsbestyrelsen, nu igen må handle aktier, efter I har offentliggjort det. Det er jo... Ja, altså vi er jo for, lige til information, så er vi jo omfattet af det, der hedder trade ban, altså et handelsforbud til en måned før og til dagen efter, til og med dagen efter offentliggørelse af kvartalsrapporten, så først efter i morgen aften har vi jo lov til at handle aktier igen, og så må vi jo se, hvad det afspejler, eller hvad der sker ud af det. Det er jo i hvert fald et interessant niveau, kursen er på i øjeblikket. Godt. Men som sagt, vi har ramt lidt over tid, men det gør ikke noget, når der er mange gode spørgsmål og gode svar. Så
Tusind tak til selskabet Ulrik Krasilnikov og Andreas Kær fra CureSight, og tak for alle de spørgsmålene fra tilhørende. Tak for at have os og for at lytte med. Ja, tak i lige måde.